Check in. Til en ny dag. Udfordringer. Her kan du skifte til bus, metro og andre tog. Change here for buses, the metro and other trains. På Nørreport er det ikke tilladt at stå af og på med din cykel i nyere tiden. Det kan jeg godt forstå, nå. Men ja, jeg skal til Nørreport i dag, og udfordringen er, som sagt også, at det er blæsen, så der er nogle tog, der er aflyst. Det er bare perfekt. I resten af landet står der et lokale tog, kører ind i den lørdagskøreplan, eller den aflyst. Det må vi lige finde ud af, når vi kommer derop. Så er jeg kommet til Hillerød, og næste opgave er så, jeg skal til Hundested. Jeg tror, jeg kunne tage et lokale tog, da jeg kom op og tage derhen, der er vejen kørt. Nå, så næste omgang, der står bare cancel it, eller aflyst. Lort. Nå, men så kan jeg tage en bus, det er så 326'eren til Hundested Hallen. Hvor lang om mig, den er 9.30, så den kører om 10 minutter, cirka, derover, lidt mere. Og det andet, der står bare cancel it, der skal jeg til Helsingør, eller til Viske Leje, men de er også aflyst af et eller andet. Men ellers skal jeg da så ikke få noget oplevelser heroppe. Det var det vigtige. Og jeg er stum, jeg sad det her på. Men det var sådan med, at de byggede det her sted her. Ja, man gad godt at kunne have togskinden til at gå fra den ene side over på den anden side. Men det kan de ikke. Det er nødt til at range ud på S-banesområdet. Ellers er det et fint lille lokalt tog. Inden det ligner det lidt lind i 40. Jeg ved ikke helt præcis, hvad det er, for at være ærlig. Eller det er udgave. Jeg kan lige tage nogle billeder af den og videoer af den. Så jeg kom til Hundested, og klokken er mig, 10:01, 10:11 cirka. Og fordi jeg skulle til Hundested, det for at jeg skulle have at finde MU 1120 placeringen. Der er ikke ret meget oppe, ligesom der står en vogn derude, der står eller et vogn, de plejer at have mad ved, eller en spisevogn, kan man jo kalde det, jeg ved ikke. Sådan en BD, og så har de en vandvogn. En B-vogn, eller hvad? Jeg kan ikke numrene. Men ja, det er simpelthen det. Men for lige at være helt sikker på, får jeg godt noget rigtigt her, for jeg har lyst til at gå over på den anden side. Jeg siger, jeg har lyst. Jeg gør det ikke nu. Men inden da, ringer jeg lige til en kammerat. Fordi jeg tror rigtig, at det er den situation her, der gav mig den udfordring. Tror jeg lige, jeg har lyst til at ringe til og spørge, hvad er det ikke noget, man gerne går over? For nu står der jo folk, så det er lige det, om det egentlig er tilladt for mig, inden jeg gør noget dumt. Så ren diskussion, så finder jeg ud af det. Jeg kan faktisk godt lide det stadig, hvis der står DSB først over på døren. Det kan jeg faktisk rigtig, eller det kan jeg godt lide. Men det er da bare ærgerligt, at jeg ved ikke, om den kommer ud og kører igen, den her. Men det ser altså lidt sjovt ud, synes jeg.
Men hvis den der vogn kunne komme ud og køre over på det nye stabelsystem, fordi det er noget med, at det skal til at have det nye stabelsystem eller sted her, tror jeg det er. Eller videre på sejlingen er der i hvert fald. Ikke helt sikkert. Så var MY-26, MY-32, fri for at lave omløb, hvis den kan komme med ud og køre med de røde vognstamme. Bare det mærkeligt, at de blå i stedet for. Men okay, så har de både røde og blå. Jeg ved ikke. Ja, altså inden tænker jeg, at det kunne være fedt, hvis I havde nogle blå vogne bag MY-26 blå og blå styrevogne. Eller rød styrevogne med de røde stammer bag en blå MY eller en MY. Sætter eller en rød MY eller et eller andet. Men nu har de MY-20, som også har noget historie, for det er jo den første en af de, og også MX-1029, som vi husker det hedder, som var den, eller de to maskiner, man brugte at lave førerløs allerede dengang. Det er rimelig imponerende. Bare dengang. Men det blæser sgu godt herovre i dag. Det må jeg sgu sige. Jeg skal lige tilbage over på deres anden spurgt over for I se, hvornår du kører til. Tilbage igen. Nu er der kitching. Der er så faktisk ved effekten lige med det her, eller sådan et billede, så tog jeg lige optaget sådan en kvinde. Men jeg kan stadig se, men lige spørgsmål, jeg kan se orange eller lille havelåge rundt omkring. Jeg kom ind i lokalt så, og sidste sagde, at det så tror, det er spændt første år på rummet. Og som I kan se, så sidder jeg her med min telefon, og tænker, og kan se, hvad den næste opgave er. Det er, at jeg skal til Roskilde. Der er noget af en udfordring med både vinden og sådan noget. Eller vind og trafik og halvoverlysning. Så det er virkelig noget udfordring. Det er ikke bare Thomas Rallert. Nej, nej. Det er udfordringsuge for mig. Og ja. Så næsten stop der for mig. Roskilde. Så må jeg se, hvad jeg skal i Roskilde. Jeg skulle lige koble til foran. Så er jeg på Roskilde. Og i Roskilde, der skal jeg finde remisen. Jeg fandt noget, der hed Haven. Den må føre om til Roskilde remisse. Bygningen er forladt. Der opbevares veterantogs dele. Ikke værdigenstanden. Bygningen er under alarm og videoovervågning. Indbrud og hærværk anmeldes til politiet. Godt, jeg er herude. Jeg synes, det er godt. Nu skal jeg så bare lige finde dem på den anden side. Så der er gået lidt tid igen, og der var faktisk nogen, der var vildt i mødelsen, så der snart lidt nogle kolders fra TikTok. Nogen laver sjov med det, nogen er gode. Men nu er jeg så bare igennem den her sti her, hvor de har kørt noget materiale igennem og på blokvogn og det hele. Nu skal jeg så stille og roligt tilbage til Roskilde Remise, eller Roskilde Station, og se, hvad min næste opgave er, som sagt. Så ellers er det en god udsigt. Jeg går hernede. Det mener jeg seriøst. Jeg kunne også godt have taget med den EVF-væseren til Slagelse, men det er sådan en opgave, jeg skal til Korsør. Det er et minutter, hvad der sker der. Jeg må først åbne den nede, når jeg kommer til Korsør. We'll be right back.
Og i Korsør står du på min næste opgave. Du skal finde, I ved, ved Korsør skal du finde færgen, kronen, Storbritannien, som har sejlet. Jo. Jamen, den ligger jo dernede af ved restpladsen, så der er en mere overkastning, det kan de jo kunne antage sig lige nu, kan jeg ikke holde nu. Øff, mand. Så jeg er dogenskab lige nu. Jeg vil lige prøve at se, hvor mange sæt jeg har taget bare i dag. Station. Jeg har gået 7.551 sæt lige nu. Det er mange. Ja, bro. Storbro. Jeg mener, det er nogen overhovedet. Men det blev jo til, var det i 2019, jeg læste til. Og Korsør, det er jo også en del vigtig historie, fordi vi var jo herfra og så til Nyborg, hvor indvielsestoget det kører i, var det i 1997, med dronning Margrethe og prinsgemalen. Og kongehed, han også en Frederik. Ja, man sender det i hvert fald dengang. Ikke ondt mener overhovedet, mener jeg. Mener du? Og så taler med Shubidua, og det er sådan en god sang, den hører jeg nogle gange nu. Fordi der var et langt lille land, hvor man kunne køre under vand. Og gøre det med stil, først skulle man sejle med en båd. Nu er det stort set overstået. Til naturrestepladsen, hvor det simpelthen er lidt historie om, ja, det her ligger i det brohoved. Og man kan godt se, det er noget mange år siden. Det er jo fra 1950'erne, 1993'erne, det må stå her et eller andet sted. Storbritannien er fra 1978 til 1996. Brugemaskinen blev specielt fremstillet. Sin opgave i alt fire blev fremstillet, da man skulle bruge en til hver tunnel i de to retninger. Det store tunnel betonlængde nede af stien er et af de i alt 52.500 sammenboltede betonelementer, der dannede østtunnelens væg. Elementet blev fremstillet på en midlertidig fabrik i Halskov og er ca. 40 cm tykke. Altså rimelig godt lidt. Fra bunden, fra havbunden og ned til oversiden af tunnelen, er der 12-40 meter tunnel. Fra havbunden og ned til oversiden af tunnelen, er der mellem 12 og 40 meter. Tunnelen er på sit dybde punkt cirka 75 meter under havoverfladen. Den har altså været noget stor og tung. Det må jeg sige. Hold nu kæft. Så kan man gå ind på www.mindernes hjemmeside. Nu skal jeg se, om jeg fandt nogen. Så kan I lige pause videoen, hvis I vil læse mere. Det kan I der. Men ellers vil jeg sige, hold nu op. Og det her, det er bare en af de fundament, eller noget af det, der så blev sat op. Eller som er sat op nede i den tunnel. Den står lige herovre. Og det er sådan nogle her. 52.500. Det er giga, så er det 40 cm tykke, var det det? Og nu er det bare lige sådan en jernblad, sådan en god tid ind her. Og det her, den har nummer 2225 og 014 eller andet. Og altså, det er jo... Altså bare, man kunne det dengang. Altså, jeg synes, det er fantastisk. Og heldigvis ikke firkantet. Fordi det er noget med, at hvis den er rundt, så er den mere solid, end den er i firkantet boks. Den er derfor tynderne mere rundt, end de er firkantet. Tror jeg. Jeg er ikke sikker. Men 52.500 af sådan nogle der. Det er genialt mange betonklodser. Og...
Det er for vildt, synes jeg. Men længe før, før broen blev færdig, der var det f.eks. en af de færger, vi skal ned og kigge på, der sådan set sejlede. Der har været med til at sætte en historie, så man kunne sejle fra ø til ø, retter fra A til B. Og det er nemlig broen, der er lige hernede. Og nu skal jeg til at have de her tunge tasker på ringen igen. Ja, det er min egen skyld, men jeg er bare doven. Nej. Det er nemlig den her broen. Men man kan lige ane, hvis man kigger godt efter her. Kalundborg. PKT. I den står der. Nej, jeg er faktisk ud. Den har jeg kørt, de gange jeg har kørt selv over Storebælt i bil, så de gange jeg stod herovre, jeg sidder så over. Og jeg kunne godt tænke mig faktisk at komme over. Så nok det er en af mine toner, der har sat mig en udfordring på. Men jeg er låst. Og den kom jeg her til, hvornår fanden var det, var det i 2019 cirka? Sejlede Forhus og så igennem Storebæltsbroen derude. Med to slædebåder, hvordan det var, og den, ja. Den har bare en eller anden historie, så hvis den bliver skrottet, og der nogen vil snakke om den, de synes, de skal gøre, så fatter jeg det ikke. Prøv at det er jo nok en, så vidt jeg ved, så er det en af de eneste bevarede skibe, eller færge, hedder det jo, som er bevaret. Hvis man tager til Norge, så er der også nogen, der er bevaret. Men jeg ved ikke, om der er nogen danske færger deroppe. Jeg må tænke på, hvad det skib er. Men altså har det noget af en historie, det her. Og ja, der er overvågning. Og det synes jeg, der er helt okay. For det er en stykke kulturhistorie, som nogen bare elsker at ødelægge. Det forstår jeg ikke. Men de her danske færger her, de har jo en historie i den danske kultur, vil jeg sige. Jeg siger, at man tager skrøn her. Den tunge af dem. Og de har bare en vis historie. Den, altså, jeg kan ikke huske, helt huske, da den sidste færge sejlede. Men jeg kan ikke huske Rødbyfærgen fra Rødby til Puttgarn og Puttgarn Rødby. Den har jeg på YouTube-video. Ka-ching! Og hvis ikke, den tror jeg nok, jeg smider her i slutningen af slutkortet, hvis jeg husker det. Ellers skal I finde den på YouTube-channel, den er fra 2019, så vi husker det. Det var en historisk dag for togtransport med færger. Nu er det i gang med at bygge Femern-forbindelsen dernede i stedet for. Så jeg vil synes, at de her færger her, de har sådan en del historie i den danske historie. Og den her historie, det vil jeg sige, den er slut nu, som I kan se. Jeg vil i hvert fald sige tak for lige så med. Hvis I kan lide det her, så gå gerne ned og like og subscribe, hvis du har lyst, hvis du har lyst. Og husk også lige, hvis I har lyst, at følge med næste gang. Fordi det er jo mig tirsdag, i morgen er det onsdag. Og nu skal jeg tilbage i Køsøer, og så skal jeg hjem.